Min identitet har jo været Nicki Bille, fodboldspiller, siden jeg var barn. Jeg flyver over hovedet på dem som et indlæg. Så at jeg på så kort tid har ødelagt min egen fodboldkarriere, det har ramt mig rigtig hårdt. Det er sgu for dårligt. Jeg gider det ikke mere. Det er nye tider. Der er nogle ting, som ligger og nærer mig i mit liv. Ting fra min barndom. Jeg er bange. Hvis jeg ikke er fodboldspilleren, hvem er jeg så?